Skal vi fiske havbars nu? Fisker vi med tobis imitationer. Det ligner en fin tobis. Lidt bly op på spidsen af næsen, så den kommer ned i bunden. Tobiser, de graver sig ned i sanden. Det er fordi det er sand i. Så den her forsøger at grave ned i sanden, fordi den er belastet foran, så ligner det. Jeg kører sådan med en savelskil, sandigel, i stedet for savelskier, ja. Og den ligger omkring de 42 gram, den her, så jeg kan komme lidt længere uden Lars, derude af fisken her. Og jeg skal se om lidt. Er klar? Havbars, nu. Er det? Ja. For fedt, mand. Så er der havbars på. Hold kæft, mand. Bang. Fedt. Ja. Bare med ind. Jeg har lige pillet mit grej af. Har du det? Ja. Er det tændt, eller hvad? Ja, det kører. Jeg håber, der er lys nok. Kan du se i næbet? Kom lige nu. Bare giv den gas. Lidt og roligt. Ja. Eller kan I beskrive i stenen? Du har kørt over til nettet. Ja. Det er stor. Den er der i. Nej, den er ikke i nettet. Ja, tak. Yes, go. Hold nu kæft, Jesper. Sådan. Yes, go. Så fik vi egentlig held af det. Ordentlig en. Ja. Sådan. Tres ren ud. 60. 2,6. Ikke lige så stor. Den anden jeg fangede på, ja, lige knap 5 kilo. Næsten dobbelt stor.